Det vrimler med sindssygt skøre reklamer på din telefon. Og din telefon. Min telefon. Jeres telefoner derude, som alle sammen påstår at kunne gøre ens liv meget nemmere. Og det tror vi ikke på. Ej, det kan vi virkelig ikke. Guldborg. Ja. Dagens challenge det er, virker det her, eller virker det ikke? Du skal se, om din sindssyge gadget her er hurtigere end mig med den normale ting, man gør det med. Det tror jeg ikke, den er. Vi skal skære avocadoen i tern. Og vi skal få stenen ud. Og det er bare den, der først gør det. Altså, du kan ikke få den ud af pakken. Nej, det er så ringe, jeg ikke kan få den ud. Ved du overhovedet, hvordan du skal bruge den? Jeg har ingen anelse. Du skærer avocado, tager stenen ud, laver skiver. 3, 2, 1. Du får lov til at beholde ting, hvis du vinder mig, er det ved. Wow. Det har jeg altid drømt om, lige at få sådan en avocado. Ej, okay. Bro, den der ting, den gør det ikke længere. Den er elendig. Der står 1-0 til den normale ting. Det betyder, at den der helt skodde reklame på telefonen, den er tabt. Ja, det skal den. Runde nummer to her. Det er den der The Dog Dicer. Den tror jeg virker. Det tror jeg også. Her er en pølse. Objective, altså vores mål, det er bare at skære pølsen ud i en masse små stykker. 3, 2, 1, go! Åh, jeg vandt igen. Prøv at tænke på, hvis du har købt den der. Den kan ikke engang gøre det. Du får den her. Jeg får en normal gulerodskræller. Det bliver en spidser. Deko Spiral Schneider. Spiral Cutter. 3, 2, 1. Hallo. Sådan. Fortæl den. Okay, ved du hvad? Den er faktisk effektiv nok. Jeg er langt foran dig. Okay, og det er meget flot også. Altså, prøv lige at se det der. 2-1 til håndkraften. Det her... er en majskolbe. En majskolbe. Det er godt set. Ja. Det er godt set. Hvad skal vi med den? Du skal have den der. Det her, det er til kogte majs. Er de her majs kogte? Nej, det er de ikke. Okay, nu er din challenge. Ej, hvor har den mange hår. Vi skal have alle majs af kolben. 3, 2, 1. Jeg gjorde det. Oh my god. Der skrider det nogle kraftes til det her. Hvad er det der? Oh, det er fordi, man skal have sådan her. Jeg er færdig. Ikke en skid, du er færdig. Prøv lige at se din i forhold til min. Du har majs i bunden. Prøv lige at kigge. Ved du hvad, den er faktisk effektiv. Den er mega effektiv. Du skal bare dreje den. Prøv lige at se, hvor mange majs du ikke har fået af. 1, 2, 3, 4, 5, 6 majs. 0. Faktisk true. Okay, fint nok. Det er så 2-2. Det her, det er... one click butter cutter. Ja. Dude, hvad er det her? Hvad? Den ser faktisk, den er faktisk ret vild. Du får den her, og du får den her smør her. Værsgo. Min smør her, din smør skal deri. Og jeg føler, at det er... hvad er det, du vil? Jamen, skal man ikke have smørt herop? Hvordan virker det? Hvor ligger man smørt hen? Putter den ned i, eller hvad? Hallo? Det giver, det giver ikke noget. Det hjælper ikke noget. Der er ikke noget hulsmør, der kan komme ud af hernede. Oh my god! Læs altid manualen. Ja. 3, 2, 1. Færdig? Jeg var færdig først. Hvad er det der? Hvad er det der? Skal du have et lille stykke smør? Skrald! Ja, der får jeg point. Den her ting her. Den er vild. Kender du den? Nej. Vi skal nok tre fede hvidløg. De skal finchoppes. Jeg har den normale. Du har en bil. Og jeg har den her. 3, 2, 1. Oj.
Færdig? Jeg er også færdig. Færdig? Hvad færdig? Der ligger et helt hvidløg lige her. Det er der nogen, der godt kan lide. 4-2. Det her, det er forårsløg. De skal choppes. Du får den her. Men... Det er en smart klipper. Wow. Ej, den ser sjov ud. Det er et skærebræt på en saks. Den er så skarp, den kan skære en majskolb over. Hvor er vores majskolb? Det skal jeg se. Det tror jeg ikke på. Den kan skære en majskolb over. 3, 2, 1. Ah! Jeg får forårsløg i øjet. Havde jeg føler, at jeg er færdig med det hele. Åh, min løgn sviger. Der står 4-3. Helt sidst, den der skærbrætkniv, den var lidt varm nok. Altså sådan at putte det på en saks. Jeg kan ikke, det ikke se noget. Okay, der står 4-3 nu. Vi har lige vasket vores øjne. Eller du har, jeg har vasket mine øjne. Din øjenlåg. Du får den her nu. Det er til tomater. Det her, det er smart. Det er skidesmart, tror jeg. 3, 2, 1. Hold munden, Sigge. Jeg siger ikke noget. Et stykke tomat. 5, 3, til den normale måde at gøre det på. Det vi skal nu, det er, at vi skal fjerne kernehuset. Altså det der ting inde i midten. Ja, det er der ingen, der kan lide. Ja. Jeg har min kniv. Du har en... En anden kniv. Tiden den starter nu. Remove the house. Wow. Skal jeg så bare trykke her, eller hvad? Ej, okay, det her det er simpelthen elendigt. Jeg har nemmere ved at spise den væk. Altså, jeg føler, at jeg er done. 6-3. Okay. Den her, den er lavet til. Du tager et æg her. Ja, sig det. Sætter du den her ovenpå. Så siger den klik. Og så toppen her. Flækker, så du kan begynde at pille dit kogte æg. Okay, hvad? Ej, hvad Bro, jeg kan godt se, hvad du mener med et kogte æg. Ej, nu fik jeg det på tøjet! Du starter på et æg, og jeg har tre. Jeg tror på, at jeg kan gøre det hurtigere på tre. Okay, husk, du må ikke få skaller med. Ja, ja. Vi starter. Tiden er gået nu. Er tiden gået? Nej, tiden er startet. Færdig. Okay, jeg gør det næsten lige så hurtigt. Og prøv at kigge, er der nogen skaller i min? Ja, der er skaller lige der. Lige der, lige der. Der er to skaller. Min har overhovedet det. Må jeg se, hvor stor din skal er? Jeg har lavet omelet. Okay, her. Din vinder den her runde her, men okay. Det er fuldstændig lige meget, fordi det at du har vundet. Hvad har vi lært af det? Stop med at købe alt, hvad I ser på nettet. 99% af det er fuld lort. Men i hvert fald, tusind tak, fordi I har set med. Vi ses i næste video, fam. Dude, det her det er sindssygt. Ærligt, jeg er faktisk varm, til at knække. Ja, det er ikke så ringe til. Men det kunne jeg jo ikke vide.